Lækkert. Det var så godt. Med kurophold. Så er vi bare klar. Ja, med de dejlige. Der var chokoladebad. Chokoladebad og thai-massage. Ja, thai-massage på fur. Hun er godt nok lidt tyk hende her, ved du hvad. Så fik du lige hende. Men du brugte lige den her, hva'? Hvad filen er det? Ej. Vores Magnæse, hun er brændt i ferien. Ej. Nej! Skal der væk? Vi må finde den. Hvor skal den hen? Jeg går til skatten. Færdig. Skatten er væk. Næsehornet er brændt. For filen da. Hvad gør vi? Lad os finde skatten. Vi tager det! Ja! Ja! Hey, der er en stige. Lad os tage den med. Ja, den skal vi have med. Kom. Vi skal finde guldskatten. Der er på taget måske. Se om den er der. Kom, hjælp. Har du? Jeg har den. Sådan. Stærkt. Han gør det. Stærkt, mine bruder. Men vi skal højere op. Kom med, Ninja. Nej, Kom med, Ninja. Jeg tror, jeg bliver her. Det skynder os, Ninja. Jeg bliver lige her. Er du pivboks? Kom nu. Kom, jeg har dig, min ven. Har du? Kom op. Du er for tung. Vi går en anden vej. Nej. Jo. Det er nok på grund af kagen. Ja, din mor er kage. Lad os gå op i vinduet. Jeg har fået et tip om, at der er en pige, som har taget vores skat, som er oppe på anden sal. Derop. Ja, deroppe, ja. Lad os komme derop. Ja. Skal det. Kom, vi må lige lave noget base jump her. Klar? 3, 2, 1, nu! Jeg glider. Nej. Kom op, kom op. Giv den, kom så. Ind med den, ind med den. Kom nu, kom nu! Kom nu, Daniel! For dig! Godt, Daniel. Au! Dit fede læs! Kom nu! Jeg holder. Kom så. Hey, what? Hvad er det, gør I? Hey, så ser, kom ud herinde! Hey, seriøst, kom ud! Ud! Seriøst! Den kur! Beautiful! Kom, tag den hurtige vej op til pigetoilettet. Ja! Er den ikke snart? Saftsus med højde. Det er i hvert fald ikke, lynelevatoren det her. Hey, jeg tror nu. Ups.
Hvad er det med toilettet? Hallo? Er der nogen herinde? Der er ikke nogen herinde. Okay, Kom, lad os gå ind i led. skal finde skatten. Den er den. Mit sværd var i toilettet! Den er